gad altså ikke blive ved med at vente på dig. Thank you.
Allerførst vil jeg gerne byde velkommen til de mange fremmødte. Det er glædeligt at se, at så mange trods dette vejr er mødt op her til denne lille fremvisning. Og det er især i en tid, hvor man desværre må konstatere, at kunsten, den sande kunst, ikke længere nyder den udbredelse, den i tidligere og lysere tider havde nået, og den så sandelig fuldt har krav på. Men nyere og mere slagkraftige medier og udbredelsesformer må siges at have fortrængt den sande kunst fra dens oprindelige og centrale plads i menneskelivet. Helt ud i periferien, ud i et ligegyldigt yderområde. Det ved vi, og det er naturligvis dybt beklageligt. Så selvom jeg sikkert har sagt det utallige gange før ved lignende lejligheder, vil jeg endnu en gang fremhæve og rose jer for den trofasthed og stædighed, hvormed I på trods af disse moderne mediers uheldige påvirkninger alligevel er i stand til at møde op her hver gang til den sande og uforfalskede oplevelse af kunsten. Undsindede rygter vil beskylde os for at udgøre en indforstået, sluttet kreds af specialister og kunstsnobber. Men vi ved, det ikke er sandt. Det er ikke sandt, for i virkeligheden tror vi på kunstens almenhed og arbejder for dens brede udbredelse i hele samfundet. Den brede udbredelse er i virkeligheden en egenskab, der ligger latent indbygget i kunsten. Den skal bare stimuleres for at komme i fuld flor. Når jeg i mit arbejde med at distribuere og udbrede kunsten fortsat kan opretholde den optimistiske gejst, der er nødvendig, er det selvfølgelig fordi jeg blankt må afvise de utiltalende spekulationer om kunstens død og ubrugelighed. Selvfølgelig er kunsten ikke død. At man overhovedet kan diskutere noget sådan, forekommer mig helt ubegribeligt. Så lang tid, der ligger åbenlyse muligheder og venter for kunsten, for den, der blot kan bruge øjnene. Kunsten er ikke død. Kunsten er ikke et eller andet ubrugeligt, livsfjernt anlæggende. Kunsten har i virkeligheden tæt tilknyttede bånd til livet. Og her tænker jeg ikke mindst på forretnings- og erhvervslivet. Disse bånd må vi aldrig løsne. Det er her mulighederne ligger. Inden for branchen ved vi alle, hvor lidt der skal til. Kunsten må have en ansigtsløftning, lidt mere managementsforståelse, og resten kommer af sig selv. Derfor glæder det mig yderligere at se så mange her. Det kan kun være et tegn på endnu en udvidelse og forbedring af vores markedsbetingelser. Jeg vil derefter gå over til fremvisningen af dagens kunstværker. Lad kunsten komme i omløb. Det kan ikke ske hurtigt nok.